Hej, det er Fister Larsen. Jeg er i dag taget til for at interviewe paven ham selv. Og jeg står i bispehaven. Øh, hej pave. Hej pave. Jeg har sagt nej til interviews. Hej pave. Hej. Nå, nu bliver du nok lidt op, hva'? Ja, lidt. Ja, det er også det hele i går. Klø mig lige. Nogen kalder mig en krøbling. Jeg siger, kom an. Kommandør. Hvad sker der, hvis man brænder poppens hat? Det kan man ikke. Den er lavet rustfri stål. Poke the Pope.